Her har vi så Mille, der vil lave et saksespark. Er I klar? Ja. Ej, jeg vælter. Nej, kom nu. Jeg gør det bagefter. Hej Freja, laver saksespark. Ej, jeg kan altså ikke finde ud af det. Vil Du gør det først, og så gør jeg det. springkugle? Kom nu. Jamen, jeg kan ikke. Prøv. Hvis du vælger, så gør, og så gør jeg det sikkert også. Man skal... Jeg ved ikke, hvad det her skal. Det er et saksespark, jo. Du hopper, og så... Som en ninja. Ja, du skal bare hoppe, ikke? Det vil jeg være kaldt en saksespark. Jeg ved ikke, om jeg fik det. Der var en hæk. Snart. Skal de små børn se mig? Sammen med mig. De ser mig. Kommer der små børn? Kommer små børn dernede? Den der bitte. Hun hedder Hanne, Michelle. Er der Hanne?